Velkommen til afsnit 2 af den her Carpool Jap her. Et spørgsmål, som jeg også indimellem får, når jeg ligesom lukker noget ud, som nogen har svært ved at tro på. Det kan fortælle mig i forhold til kost, at det rigtige valg nogle gange kan være, at man skal blandt andet slik med på udebaneturen. Eller at Choco Pops kan være et godt valg for kamp, eller et eller andet. Så bliver jeg indimellem spurgt om, hvem fanden er du, og hvorfor tror du ved bedst? Så jeg tænker sådan set, at afsnit 2 kunne handle om, hvorfor er det, jeg tror, jeg ved bedst. Det kan jeg starte med at sige, det tror jeg på ingen måde, at jeg gør. Der er noget, som hedder Dunning-Kruger-effekten. Dunning-Kruger-effekten er ligesom, at man tror, man ved alting, hvilket egentlig bare afspejler, at du ikke er klar over, hvor meget du ikke ved. Og det er jo der, hvor man skal sørge for, at man er med på, at man ikke ved det hele. Lidt kort om mig. Jeg hedder Alexander Bæk-Smølgaard. Jeg bor i dejlige Aarhus. Jeg er født og opvokset i det mørke Midtjylland, mellem Silkeborg og Ikast. Så hvis der er nogle ting, jeg siger lidt sjovt, så er det højst sandsynligt derfor. Jeg er 32 år gammel. Jeg har altid elsket at nørde styrketræning. Jeg startede med styrketræning som 14-årig og gjorde det i et fitnesscenter, der lå over hallen nede i den lokale sportsklub, hvor jeg brugte rigtig mange timer. Og hver gang jeg gerne ville have en muskel skulle blive ramt, eller jeg gerne ville lave en øvelse, som jeg har læst i en bog, eller på sin vis på YouTube. Der var ikke helt så meget YouTube, da jeg startede som 14-årig, men der var der nogle YouTubere, der var gået i gang. Og så lavede de en eller anden fed øvelse, en eller anden sindssyg maskine, de havde i USA, og den kunne jeg ikke lave i mit lille lortecenter. Hvad gør man så? Så prøver man at se, om man kan finde på, hvordan man kan få løst den situation, så man får ramt den bevægelse, som man gerne vil i den maskine, han viser, men med det udstyr, jeg har til rådighed. Og det krævede indimellem, at jeg skulle være lidt kreativ med de ting, og det synes jeg er en af mine forcer, det er, at jeg kan få løst rigtig mange situationer, om så du er en spiller, der bare har et home gym, om du er en spiller, der træner op i klubben, eller om du har et pure gym medlemskab og kan træne det hele. Så vil jeg altid kunne finde en løsning på problemerne, fordi det har jeg været vant til at skulle kunne. Det vil også sige, at jeg har jeg tænker meget, når jeg styrketræner selv. Jeg undersøger mange løsninger, prøver ting af og forsøger mange ting med min egen træning. Så hvis du ser mig nede i styrkelokale og laver et eller andet åndssvagt, så er det altså nogle gange fordi, at jeg skal prøve at løse en situation, som en klient måske sidder i. Så kan jeg sige, at jeg har aldrig været sådan super skoledygtig. Jeg har nok lidt for meget krudt i røven sådan, til den almindelige folkeskoleundervisning og gymnasieundervisning. Jeg har så dog både gennemført en folkeskole, gymnasie og en kandidat i idræt. Men det var som om, at det at lande på min hylde på universitetet, jeg havde også lidt stramt med bacheloren faktisk. Fordi der var for mange fag, jeg synes, der var fuldstændig ligegyldige for mig. Jeg så kommer på kandidaten og får sorteret alt det der skrald fra, og bare kan få lov til at nørde eliteidræt, som var det, der var min speciale retning. At, jeg har en kandidat med speciale i konkurrence- og eliteidræt. Og da jeg sådan ligesom kunne få lov til at nørde den del, så blev det langt nemmere for mig. Jeg synes, det var meget sjovere at gå i skole. Jeg kunne meget nemmere koncentrere mig. Men alt, hvad der har heddet matematik og fysik og spansk undervisning og idrætshistorie, idrætsfilosofi, alt sådan noget her, jeg rører lige hen over hovedet på mig. Jeg kan ikke huske et ord fra de undervisninger i det øjeblik, jeg har været færdig med eksamen. Det er simpelthen kun udenlandslærer, jeg skal køre på, fordi jeg må nok indrømme, at jeg forstår det ikke. Så jeg er nok meget nichet, og derfor er det et fint sted her i landet, at jeg kunne få lov til at leve af det, jeg rent faktisk godt kan finde ud af. Jeg har aldrig selv spillet noget. Det skulle nok have været håndboldvejen, hvis jeg skulle have valgt at gå mere efter et eller andet. Men det har altid været et frirum for mig. Det har været socialt, det har været hygge. Og derfor har jeg nok aldrig sådan, jeg har aldrig været der, hvor jeg har prøvet for eksempel at skifte klub, for at se, om jeg kunne få lov til at komme på en højere hylde. Det har jeg aldrig rigtig
eksperimenteret med. Jeg har bare gerne vil spille med mine kammerater. Lige nu spiller jeg serie 4 fodbold. Og igen, ren og skær hygge. Jeg angriber, 9'er. Jeg har en relativt god topfart, er relativt eksplosiv. Og træner det jo også meget, kan man sige. Så det skulle jeg også gerne være. Jeg løber en 30 meter på 4.03, tror jeg min bedste tid er. Og har en topfart mål til 34,5. Og det synes jeg egentlig er okay som 32-årig. Dertil vejer jeg 102 kilo. Så når først det kommer i fart, så kan det være lidt svært at følge med og også få mig stoppet igen. Det bruger jeg, når jeg spiller fodbold. Jeg er hverken ret dygtig teknisk, eller en dygtig afslutter, eller noget som helst. Jeg scorer som regel mål på, at jeg har formået at løbe fra folk og få mig kæmpet ind i en situation, hvor chancen bliver stor nok til, den bare skal prikkes til. Om det så er tap-in, eller om det er en friløber, hvor jeg kan få lov til bare lige at vippe den udenom målmanden eller et eller andet. Så er det typisk sådan, jeg scorer min mål. Jeg tror, i min fodboldkarriere har jeg måske scoret 1 mål uden for feltet. Det vil være det. Men det betyder sådan set ikke, at det ikke er noget, jeg går op i. Jeg går relativt meget op i min fodbold. Også nok mere, end man bør på serie 4. Jeg spiser rigtig inden kamp. Jeg sørger for at få sovet rigtig inden kamp. Jeg har mine kamprutiner. Jeg drikker aldrig alkohol efter træning og kamp, fordi jeg ved, det sænker min restitution. Jeg får planlagt mine styrketræninger i forhold til min fodboldtræning og mine kampe, så jeg har bedst mulig performance. Og det handler ikke om, at det er sindssygt vigtigt for mig, at vi får rykket op. Det handler om, at det er langt sjovere for mig at spille fodbold, hvis jeg nørder detaljerne. Jeg spiller med vest, altid med statsport. Har altid nogenlunde track over mine data, ved hvor meget jeg cirka skal forvente af mig selv i visse kampe. I forhold til antal sprints per kamp, i forhold til sprintmeter, i forhold til topfarten, jeg også gerne vil op og have ramt, sådan nogle ting. Så jeg nørder det meget mere end den gennemsnitlige serie 4-spiller. Og det er fordi, jeg synes, det er sjovt. Udover min kandidat i idræt med specielle konkurrence og eliteidræt, så kommer min viden og min erfaring fra... Jeg har tidligere arbejdet i klub også. Jeg startede i praktik i SIF, og skulle egentlig bare have været i 8 ugers praktik, men valgte at forlænge mit ophold der resten af sæsonen, så jeg var der hele sæsonen. Da jeg så er færdig der, og nok også fordi SIF rykker ned, så får jeg ikke forlænget min kontrakt, og er færdig efter den sæson der. Der er også noget corona og noget, der gør, at jeg egentlig skifter fra at være på førsteholdet, til at jeg bliver ansvarlig for ungdoms, fordi der var nogle regler i forhold til corona, at man ikke måtte blande førstehold og Superliga-trænerne, at de skulle være opdelte. Så Rasmus Famme blev ansvarlig for alt, hvad der hed fysisk træner på førsteholdet, og jeg blev for ungdom på det tidspunkt. Og da det så ligesom var færdigt, så spørger Michael Hansen mig, som var head of coaching på det tidspunkt i SIF, kendte mig fra SIF jo, og spurgte mig så, om jeg havde lyst til at komme til Fredericia, hvor han lige havde fået et cheftrænerjob. Og det ville jeg selvfølgelig gerne. Og der var jeg så i 2 år og fik ligesom lov til at prøve nogle ting af der. De har aldrig haft en fysisk træner før, så alt hvad der var skulle ligesom op og køre. Med baggrund i mig og hvad det var jeg ville, og hvad det var jeg synes der skulle ske i de forskellige situationer og sådan noget. Så det var super fedt og helt vildt lærerigt at kunne få lov til at få jorden under neglene og få lov til at tage nogle rigtige og helt sikkert også en hel masse forkerte beslutninger. Så det har været sindssygt spændende og virkelig giveligt. Der var jeg 2 år og blev så opsagt på grund af økonomi i Fredericia. Og det bliver opsagt i sommeren 2022, tror jeg det er. Og bliver så har i januar samme år startet min selvstændige virksomhed. Og det passer jo rigtig fint med, at så kan jeg egentlig bare få lov til at give fuld spade på det. Så det gør jeg sådan set. Og jeg må blankt erkende, at det slukkede lidt en drøm for mig at blive opsagt i Fredericia. Fordi jeg på daværende tidspunkt troede, at jeg skulle
arbejde mig op igennem systemet som fysisk træner, og komme op og blive fysisk træner i en stor fodboldklub. Mit mål var på det her tidspunkt at blive fysisk træner i en Superliga-klub, og derefter var drømmen at komme til udlandet og rigtig gerne til England og blive fysisk træner der. Derudover havde jeg set, at i min tid i Fredericia, at der var en mangel på træning til specielle spillere, der kom fra et niveau lavere end det, vi spillede i Fredericia i første division. Jeg kunne altså se, at nogle af de spillere, vi hentede fra 2. og 3. division, de blev skadet til at starte med. Og der var sådan, nogle af de spillere, vi fik op, havde jo for helvede aldrig prøvet at lave en squat før. Altså det var mindblowing, hvor dårligt det stod til ude i fodbold Danmark med så store talenter, som der jo kom op til os i første division. Altså nogen, som var på leje og på prøvetræning, og nogen, som også fik en kontrakt og sådan noget. Men mange af dem, der var uhyre dårlige til at styrketræne. Fordi de kom ikke fra en klub, hvor de havde prøvet det før, og havde ikke rigtig haft kendskab til, hvor vigtigt det var, og havde heller ikke fået hjælpen til at kunne gøre det ordentligt. Og der var sådan, det kan jeg sgu hjælpe folk med. Og derfor tænkte jeg, hvis nu jeg starter selvstændigt, så kan jeg lave en lille forretning ved siden af mit virke som fysisk træner, hvor jeg kan hjælpe folk i Danmarks 2. 3. division med at få struktureret deres styrketræning og hjælpe med, hvordan ser styrketræning ud for en fodboldspiller. Sådan at når 1. division eller Superliga-klubben kommer og banker på, at så skal du ikke bruge de første 3 måneder på at være skadet. Og det var også primært de spillere, jeg tiltrak til at starte med. De første spillere, jeg fik ind, var nogle af dem, jeg havde trænet i sin tid i SIF. Mange af dem var det fra det U19-hold, som jeg har haft ansvar for. De var ikke tilfredse med det, som der ligesom blev tilbudt dem i SIF, og derfor ville de gerne have min hjælp selvstændigt. Og nogle af dem var også med op på førsteholdet på det var en tidspunkt, og det var da helt sikkert med til, at jeg fik noget cloud. At jeg allerede fra start af trænede med spillere, der fik spilletid i Superliga. Nogle af dem blev så lejet ud til 2. og 3. divisions klubber, og så havde jeg noget træning med dem i nogle af de klubber, og så er det sådan noget, så spreder det sig. Min vision er ligesom ændret sig fra, at jeg godt kunne tænke mig at arbejde i en Superliga-klub eller i udlandet, til at jeg godt kunne tænke mig at arbejde med spillere, der spiller i Superliga-klubber og i udlandet. Så visionen er, at jeg godt kunne tænke mig, at performancetræning.dk er langt større end mig. Og at i en eller anden dag vil se flere og flere trænere, der har det her logo på brystet. At vi kan tilbyde fysisk træning i de fleste større byer i Danmark. At vi både har fyser og vi har trænere ansat. Måske også nogle fodboldtrænere, der kan hjælpe med noget individuel fodboldtræning i de fleste byer. Jeg kunne godt tænke mig, at det bliver det, der er brandet i Danmark, hvis man gerne vil have noget ordentlig fysisk træning. Det er visionen, som tager ud lige nu. Det, der er vigtigt for mig, er, at jeg kan holde en høj kvalitet, og derfor er de rigtige trænere også vigtige at få ind. Hvis jeg skal fortælle lidt mere sådan om mig selv, udover hvad det er, jeg render og laver, så skal jeg være far til december. Det har du måske set, hvis du følger med på mine sociale medier, på Instagram og på TikTok. Det er også noget, jeg glæder mig rigtig meget til, men helt sikkert også noget, der bliver en stor udfordring for mig, fordi jeg rigtig godt kan lide at arbejde. Jeg kan rigtig godt lide at fordybe mig rigtig meget. Jeg kan godt lide at arbejde mange timer. Jeg kan godt lide den vekselvirkning, der er mellem, at jeg i nogle perioder ikke har tid til andet end at arbejde og sove, og måske lige nå min egen træning i hullerne. Spillernes off-seasons, der er rigtig travlt, og får mange nye klienter, og der er mange, der kigger forbi bare til fysiske træninger, som ikke er i forløb og sådan noget. Og så har jeg andre perioder, hvor jeg lidt nemmere kan nå at tage ud og spille noget fodboldgolf, eller tage ud og rejse, eller noget af det andet, som jeg også nyder at være sammen med kammeraterne, og det kan jeg lidt nemmere på nogle tidspunkter. Og det synes jeg egentlig er en rigtig fed måde at arbejde på, i stedet for at der ligesom er du ved, sådan 9-4 hver eneste dag. At jeg så har nogle perioder, hvor jeg kan arbejde 10-2, og andre perioder, hvor jeg arbejder
6-21. Og det bliver svært med en familie. Og det er selvfølgelig noget, jeg skal have fundet en løsning på. Og der tror jeg også på, at flere trænere vil kunne gøre det nemmere for både mig, men også for dem, at vi kan få fundet en eller anden balancegang. Så hvis du simpelthen som fodboldspiller har brug for at få hjælp ASAP, jamen det er fint. Så gør vi bare det. Det du så skal være opmærksom på, det er, at så bliver det ikke lige med mig, fordi jeg kan ikke have flere klienter, men til gengæld så bliver det min sindssygt dygtige træner, Victor, eller Stefan, eller whoever det nu er, der passer ind, ikke? Jamen jeg tror egentlig, det er det, der er, sådan, er spændende at vide om mig. Jeg tror ikke rigtigt, der er andet, I gider at høre på, så jeg tænker, i dag var en lille kort fortælling omkring mig. Og så må I skynde jer ind og se, hvis ikke I har set afsnit 1, hvor jeg fortæller omkring planlægningen af din uge. Så skal du selvfølgelig ind og se den. Og ellers så skal du bare sørge for at følge med. Du skal sørge for at abonnere, du skal sørge for at like den her video. Du kan også lige skrive en kommentar, hvis du synes, det har været rigtig fedt. Og lære mig at kende, så du lige skrive dag. Men i hvert fald så vil jeg sige tak for, at du så med på den her. Og så ses vi jo bare i næste video.